this is Kelly from KellyChecksIn.com, and we're here at Bike Buster in Copenhagen, and we just raced with the team. So I'm Kelly, this is Pia, this is Morten, and that's Lars. Everyone say hello. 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 Have a safe trip. Thank you very much. We just got done racing. Here's my number. And Morten, can you give a little talk that you gave at the beginning in Danish? Yes, I can. Okay. I dag der har vi kørt Grand Prix Bikebuster her i Hvidovre, og i den forbindelse har vi haft to amerikanere med, Kelly Schmidt og Carlos Soto, som har kørt på en racer-tandemcykel, som vi ser hernede foran. Og efter race i dag, der vil de køre... Så kan vi se førerbilen for feltet, som er U15, der kommer ned i svinget. Og de har godt gang i pedalerne, det er jo ren spurt, som der foregår dernede. Og værsgud til U17. Det er altså jer, der i øjeblikket bliver jagtet meget, meget kraftigt ned bagfra. Og efter løbet her i dag skal Kelly og Carlos køre omkring 2.000 km ned igennem Europa, blandt andet til Hamburg, Berlin, Amsterdam og Bruxelles. Og de vil altså køre på turen, og det eneste de har med, det er to rygsække med alt deres tøj og deres sko i. Så vi vil tage en rigtig god tur her fra Danmark. Thanks. Thanks so much, and we'll see you soon.